Okay, vi er gruppen med Mikkel, Melina og mig, og vi har faldskærmsprojektet. Opgave 1 gik ud på at fremstille en grundlæggende model for en faldskærmsudspring. Det har vi gjort herover ved at sætte nogle kræfter på. Vi har en luftmodstand fra faldskærmen, og så har vi tyngdekraften, hvor mange også tror, at der er en normal kraft, fordi at det er der som regel, når man står på jorden, men det er kun, når man er i kontakt med jorden. Vi skulle finde ud af den resterende kraft. Vi må antage, at der er en resterende kraft, siden vi falder nedad. Altså at der er en kraft, der er større nedad, end der er opad. Og det, vi ved, at resterende kraft er lige med masse gange acceleration. Men da vi ikke har nogen acceleration opgivet, så skal vi jo selv finde ud af det. Så vi ved også, at vores resterende kan regnes ved, at vi trækker en af de to kræfter fra hinanden. Her har vi valgt at sige tyngdekraften, fordi vi ved, at den er lidt større end den luftmodstanden. Så vores positive variant eller variabel er nedad lige nu. Så derfor vil vores hastighed senere hen være negativ. Grunden til, at vi finder ft minus f luft, er fordi vi så kan erstatte vores f resterende i vores ligning heroppe med ft og f luft, så der egentlig står ft minus f luft er lige med m gange a. Og derfor kan vi isolere ved bare at sige divideret med m og begge sider, så a kommer til at stå alene, så den kommer til at hedde accelerationen er lige med ft minus f luft over massen. Det vi så senere hen finder ud af, det er, at accelerationen så bliver 0, når han har trukket faldskærmen. Der vil altid være en acceleration til at starte med, når han springer ud. Men når han har trukket faldskærmen, får han ikke mere fart på, når han falder. Der vil han være konstant, og det er derfor, at vi også har en lineær funktion i strækning og hastighed. Så hans hastighed er også konstant i og med, at hans acceleration er lige med 0. Og så skulle vi lave nogle beregninger for faldskærmsudspringeren. Vi har nogle konstanter herovre, som var opgivet i opgavebeskrivelsen. Og ud fra nogle forskellige formler, så kunne vi så beregne tid i sekunder, strækning i meter, hastighed, acceleration, tyngdekraft og vores luftmodstand. Og når vi sætter de her forskellige formler ind med tallene, så kunne vi lave et Excel-diagram over alle vores beregninger og resultaterne. Og så skulle vi finde ud af, hvornår det var, den ramte jorden, og så ved hjælp af det skema, vi lige har set på, og nogle formler, så kunne vi så regne ud med den hastighed, som var den samme, og så med tid og strækning, at mellem 74,5 sekunder og 75 sekunder vil han ramme jorden. Ved 74,5 sekunder, der er han 16,5 meter over jorden. Men ved 75 sekunder, der er han 4 meter under jorden. Og eftersom det er lidt umuligt, så er det et sted derimellem, men mere præcis kan vi ikke på det. Og så skulle vi vise, at udspringens terminalhastighed, den er på knap 200 km i timen. Det har vi gjort ved at lave en kolonne her. Og så kan man se her, at der øges farten ikke mere, og det gør den ikke ved 199,427 km i timen. Altså så kan vi sige, at ved 38 sekunder, der øges udspringens hastighed ikke mere. Det her det passer også meget godt med et normalt udspring, fordi sluthastigheden for et helt normalt udspring, den ligger på omkring 216 km i timen. Det vil altså sige den højeste fart, som en udspringer normalt kommer op på. Og vores den ligger lige under 200, så det passer meget godt. Og så skulle vi regne ud, hvornår en vandrefald den vil ramme jorden. Den begynder først at dykke ved 700 meter, og det er altså ved 90 sekunder. Efter 90 sekunder, at den begynder at dykke. Og efter 9 sekunder, fordi vi er nede på 99, så vil den altså ramme jorden her. Så har vi en graf. En blå er udspringeren og en orange er vandrefalken. Vi ved, at faldskærmsudspringeren springer ud i 3000 meters højde, og ved 400 meter, som er her omkring, vil han trække sin faldskærm. Det vil så medføre en lille opdrift, fordi at der kommer mere lufttryk opad. Vandrefalken vil så bare svæve i de her 700 meters højde,
Indtil 90 sekunder efter faldskærmsudspringen har trukket sin faldskærm. Det gør han så her, og så går der egentlig 90 sekunder herfra og over til der, hvor de krydser hinanden, hvor vandrefalken dykker her omkring ved 300 km i timen. Og så vil de cirka krydse hinanden. De vil egentlig krydse hinanden 2 gange. Første gang vil være ved 700 meter, altså her, hvor der cirka er gået 45 minutter. Ja, sekunder. Og så vil de så møde hinanden igen efter 95 sekunder. Ja, og det skulle altså have været sekunder, Ja. det her. Ja. Så det der egentlig var opgaven, det var at finde, hvor de krydser hinanden der. Så det er cirka efter, altså det er omkring 250 meters højde, og efter 5 eller 95 sekunder. Og så opgave 4, den gik egentlig ud på, første opgave, det var egentlig bare at finde med tværsnitsareal på 16, som egentlig cirka bare lige svarer til vores fødder som er rundt om. Men nu skulle vi så ændre tværsnitsareal til 100, fordi at faldskærmen så folder så meget mere ud. Det medfører så, at vi har meget mere luftmodstand, faktisk lige så meget som tyngdekraft og acceleration. Nej, med tyngdekraften. Og så skulle vi så senere hen finde ud af, hvornår rammer han jorden, og hvad hastighed rammer han jorden med. Han rammer så jorden efter 141,2 sekunder i en hastighed på cirka 20 km i timen, kan vi godt runde op til. Og den ser vi egentlig bare ved at sige hans tid. Kan vi se, det er 141,2, hvor hans hastighed er minus 5, og minus 5 er jo så fordi han går nedad. Han kan jo ikke bevæge sig med en minus hastighed. Så derfor omregner vi den bare ved at gange med minus 1 til et plustal, og derefter 3,6, fordi at det samme regner fra sekunder om til i timen. Ja, så har vi lige en graf herovre, fordi vi skulle beskrive, hvornår de møder hinanden, og hvorfor det egentlig gik galt. Altså når vi ændrer tværsnitsarealet, så går der noget galt i vores delta t, hvor førhen var vores delta t på 0,5, så den mål går hver halve sekund, og det giver en upræcis graf. Det vil sige, at når han trækker den her omkring, så vil han flyve højt op og langt ned, og så vil det se helt forfærdeligt. Så derfor ændrer vi vores delta t til at være 0,1, altså der bliver målt en måling hver 0,1 sekund. Og derfor kan vi så også, der får vi så mange flere punkter, men vi kan få en mere præcis graf over, hvordan han præcis